God formiddag og velkommen til dagens træning. Mit navn det er Maja Doren Hamill. Jeg er fysioterapeut, og i dag så træner du med fra Polio- og Ulykkespatientforeningen. Vi begynder at træde ind i efteråret. Det bliver lidt koldere udenfor, og i dag så skal vi lave lidt udspænding og afspænding. Så det er godt, du er med derhjemmefra. I efterårsferien, som er i næste uge, det er skolebørnenes efterårsferie, men der holder vi også lukket for online træning. Så der kan du eventuelt gense nogle af dem, som vi har lavet her i det seneste år. De ligger på den samme link, hvor du kommer ind i det her webinar. Der er der også et sted, du kan trykke, hvor du kan komme ind i de tidligere viste træninger. Så det må du gøre i næste uge. Ja, så først så vil jeg gerne have, at du lige sådan får sat dig lidt godt til rette på din stol, og lige får trukket vejret godt igennem. Når vi skal lave afspænding, og når vi skal lave udstræk, så er det godt at prøve at sådan kunne slappe af i kroppen, for at få musklerne til at slappe nok af til også at kunne give sig. Så jeg håber, du kan falde til ro. Måske har du haft lidt travlt med at nå hen til, at klokken skulle blive 10, og du skulle i gang med træning. Så prøv at få ro på dig selv. Tag nogle vejrtrækninger, hvor du bruger næsen fortrinsvist. Ind gennem næsen og ud gennem næsen. Du kan starte med at tage nogle, der er lidt større, og så gradvist falde ind i dit almindelige, rolige åndedræt. Mens du gør det, så fortæller jeg lige, at vi har 45 minutter sammen til dagens træning. Det vil være sådan, at jeg viser det siddende, men man kan også udføre mange af øvelserne stående. Det bliver uden musik, fordi der er masser at skulle forholde sig til med, hvordan det føles i egen krop, og med min instruktion, og også visuelt at se med. Så det forstyrrer for meget med musikken, så den må du undvære. Det skal heller ikke gøre ondt, når du laver øvelserne. Man må gerne have sådan et let stræk, et træk, som føles som om, at det godt kan være sådan, ikke smertefuldt, men det her strækfølelse. Og det er en okay følelse. Det skal ikke være sådan, så at ledene gør ondt. Gør det, så må du gå lidt tilbage i det, vi laver. Godt. Så har du forhåbentlig fået et par åndedræt, og du er faldet godt til ro. Og vi starter med nakkens bevægelighed. Så start med at trække hagen lidt ind. Jeg vender mig lige til siden, så du kan se. Så træk hagen ind og rulle ned. Og rulle roligt op igen. Og fortsæt hele vejen op. Og luk kæben til. Og rulle ned. Træk hagen ind og rulle hele vejen ned. Og det fortsætter du med at gøre nogle gange. Jeg tjekker lige, at min lyd og det hele er på, som det skal være. Der er ikke nogen, der skriver noget, det er så fint. Hagen lidt ind, når du er på vej ned. Og lad skuldrene være sådan tilbage bagud og nedad. Og rulle op igen. Vi tager 2 gange mere i et roligt tempo. Og det var den sidste gang. Og så lander du i midten. Her der laver du rotationer. Så forestil dig, at du sådan er høj i dit hoved i forhold til hvor fra skuldrene og op efter, der er der sådan noget længde. Og så roterer du om din egen akse, ligesom et kosteskaft. Du drejer til siden og ruller tilbage igen. Hvis du kan, så prøv at lade være med at arbejde med i dine skuldre, men lad dem ligesom hvile stille og roligt ned. Måske have hænderne i skødet. Og så roterer du over og kigger bagud. Og kommer tilbage til midten igen. Og over til den anden side. Der kan godt være lidt forskelle på bevægeligheden på de 2 sider.
Det er okay. Du kan bare bemærke, hvor der er forskelle. Og fortsæt endelig med den rolige vejrtrækning. Og efter den næste lander du i midten. Og så er det en sidebøjning, så du trækker ligesom øret ned mod den ene skulder. Så her der er det et stræk, der kommer den her vej ud. Så den her skulder herover, den skal ligesom holde sig nede. Og kom tilbage til midten. Ud og lige tage et par åndedræt, når du er derude. Og kom over til den anden side. Og bare gør det i det her sådan stille og roligt tempo, hvor dit åndedræt kan falde mere og mere til ro. Næste gang du er nede, så med den skulder, som du prøver at holde nede, der laver du lige en lille smule bevægelse, ligesom at du ruller den rundt omme på ryggen, så skulderbladet kommer glidende rundt på din ryg. Og så til midten, over til den anden side, og igen en rulning af modsatte skulder. Og kom tilbage igen. Godt. Så laver du bare sådan en halvcirkel, så ned over den ene og op til den anden side. Og prøv at strække godt op, så halsmuskulaturen også får et stræk mod slutningen af bevægelsen opad. Når det kræver, at man lige trækker nakken en lille smule bagover. Og sidste gang. Og så lander du i midten. Og så skal vi have hele ryggen med. Jeg rykker lidt tilbage her. Så du starter med at gøre det samme, som vi lige har gjort, hvor du trækker hagen lidt ind, ruller nedad, og så fortsætter rulningen hele vejen ned igennem din ryg. Og ruller op igen. Du kan eventuelt tage dine arme ned mellem benene, og ligesom skyde ryggen op efter. Og her på den anden retning, der skyder du brystet frem og trækker armene lidt bagover. Og fortsæt igen med dit åndedræt, så du ikke holder vejret, når du kommer herud. Så prøv lige at få vejrtrækningen på. En gang mere i et svaj og en runding. Og så er det rotationerne. Kommer du sådan rundt, lad armene hænge lidt løst, og så roterer du rundt i hele rygsøjlen. Og kig med hen over skulderen. Hvis der er noget, hvis det er for hurtigt en bevægelse, så laver du den bare langsommere og kommer hen, hvor du kan mærke, at du kan være. Så lige så snart vi øger tempoet, så vil dit åndedræt formentlig også øges. Og det er okay, for det passer jo til, at du laver noget mere. Og så har du brug for at trække vejret lidt mere. Så skal vi nok drosle ned igen. Og så kommer du til midten. Og så er det sidebøjningen. Kom ned til siden med hele kroppen denne gang. Og op til midten. Og ned. Og op.
Måske har du lyst til at tage en albue op ad mod loftet. Så gør du det. Så får du ligesom et lidt yderligere stræk, kan du måske mærke. Og måske har du endda lyst til, at hele armen kommer op over. Prøv at lade være med at holde vejret, men fortsæt med dit åndedræt, selvom at du øger det lidt, frekvensen. Lige en gang mere på hver side. Rigtig fint. Så skal jeg lige rette til her, sådan. Så sidder det hele, hvor det skal. Vi skal have en lidt sving i armene. Start med at bare læne dig ud over det ene ben, og lad armen hænge frit. Så hvis du har armen ind, så skal du lige ud over kanten af den. Prøv rigtig at komme ned i din sving. Der kommer noget tyngde, så der skabes lidt luft i dit skulderled. Og vi tæller ned fra 3, 2, 1, og så skal vi til den anden side. Hånden på låret, læn dig ud over kanten og få svingningen i gang. Og sidste 2. 1 og 2. Godt. Skal vi lige åbne op til siderne. Brystkassen åbner, så brystbenet kommer nærmest op mod loftet. Prøv det en gang. Og så synk lidt sammen. Og en indånding. Og synk sammen. Vi tager den nogle gange. Måske lægger du mærke til, at håndfladen er opad under indåndingen, brystkassen er oppe, og så synker du sammen, håndfladen er nedad. Og sidste gang. Så tager du bare sådan en skulderrulning rundt. Det er rart lige at få bevæget noget igennem, man lige har arbejdet med. Vi skal lave et sving, der går ind over midtlinjen, men vi starter på ydersiden nede, og så går vi ind over midtlinjen op efter. Så ned til siden og op til hjørnet. Så her er bevægelsen. Start lige med at gøre den lidt langsom. Så her har jeg også en runding i ryggen. Og når jeg er ind over midtlinjen, så har jeg et svej, og jeg kigger op efter. Hvis vi skal have åndedrættet med på, så er det en udånding, når du er nede, og en indånding, når du er oppe. Jeg prøvede lige at gøre det lidt kraftigt, så du kunne høre vejrtrækningen. Lige 2 endnu, og så bytter vi retning. Eller ikke bytter retning, vi bytter arm. Så det er den anden hånd på låret, og så kommer du ind over midtlinjen. Mærkeligt, det kan du godt. Og kom ned til siden. Ind over midtlinjen, indånding. Ned til siden, udånding. Og jeg kigger også med op mod loftet og ned på gulvet ved siden af mig. Hvis du føler, at du har brug for at lave bevægelsen hurtigere, end hvad dit åndedræt er,
så kan du bare justere det ind. Det er fint nok, at det ikke lige bliver på ind- og udåndingen, at du laver bevægelsen. Det er bare et forslag. Og sidste gang. Ja. Så tager du lige og ruller rundt i skuldrene igen. Rigtig godt. Så nu var vi skal egentlig lave den samme øvelse, men bare sådan så, at vi er oppe til samme side med armen, og så kommer vi ind foran og ned mod gulvet. Så op til siden, til samme side, og ind på ydersiden af dit ben. Så når jeg kommer herop, så prøver jeg ligesom at få mine tommelfinger bagud. Og når jeg kommer herned, så er det ligesom jeg putter hånden ned i strømpen. Så jeg har en udadrotation i mine skuldre, når jeg er her, og så en indadrotation. Ja. Og så har jeg jo også ryggen med, som vi startede ud. Så er jeg lidt mere stille i min vejrtrækning. 2 gange mere på den her side, og så bytter vi side. Godt. Og så er det til den anden side, så du starter med samme side, hvor du rækker op. Tommelfingeren bagudrettet. Ind over midtlinjen. Ned mod foden. Og prøv lige at mærke, at din krop kan den her bevægelse, uden der er nogle steder, hvor det smerter dig eller føles ubehageligt. Og så gradvist øge tempoet lidt. Og blive ved med at trække vejret. Det er nogle super gode helkropsøvelser, dem her. Der kommer så mange led med i den her bevægelse. Både i ryggen og armene, nakken. Og lige nu så laver vi også noget stabilitet længere ned i kroppen for at holde balancen. Ja. Så jeg kan godt lide de her øvelser. Der er lige en skulderrulling. Så tager vi armene op her og prøver bare egentlig at holde dem op til siderne. Det er hårdt nok i sig selv. Prøv at passe på, at du ikke er heroppe i dine skuldre, men du lader dem komme ned for en lang nakke. Og bare lige holder dem her et øjeblik. Så tager du dem ind foran. Og ned langs siderne. Op igen. Ind foran. Og ned langs siden. Så lige nu har jeg håndfladen nedad hele vejen rundt. Men det ændrer vi på lige om lidt. Dit fokus skal være at prøve at se, om du kan holde dine skuldre nede. Og stadigvæk lave bevægelsen. Nu prøver vi at tage håndfladen opad. Holde den opad og komme ned igen. Op. Op. Og kom ned. Godt. Og så skal du have den ene arm op mod loftet, og du prøver at række den så højt op, du overhovedet kan. Og kom ned igen. Så tager du den anden side og rækker den op så højt du kan. Du må gerne føle, at du giver dig i sådan kroppen på siden her. Og kom ned igen. Og ræk op så højt du kan. Og ned igen. Og ræk op. Og ned. Det kan være, at min lyd er en lille smule lav, så jeg sætter den lige lidt op. Så kan jeg godt nok lige have en læsebrille her. Der. Er det højere? Ja, det må være lidt højere. Yes.
Så er lige der stod skål eller hvad. Nå. Helt op og ned. Op og ned. Godt. Lige en skulderrulning. Og så skal vi lave en lille smule udstrækning for armene. Nu har vi ligesom fået dem godt bevæget igennem. Vi mangler lidt hen over håndleden, og så dem tager vi lige nu. Så det er op og ned her. Prøv at se, om du kan se det her. Det er et strækt albueled, og så vipper jeg så meget jeg kan hen over håndledet. Jeg prøver at holde mine fingre nogenlunde samlet. Jeg prøver egentlig også at lade mine skuldre være lidt nede, så jeg ikke sidder heroppe, men jeg prøver at holde dem nede. Og rank holdning, så mit hoved er højt. Og så prøver jeg at se, om jeg kan få vejrtrækningen med her, så jeg ikke er alt for holdt omkring maven, men lad den bevæge sig i takt til mit åndedræt. Og så prøv at svinge dem rundt i en cirkel, dine håndled. Her må du gerne bevæge dig lidt med dine albueled. Det behøver ikke være helt stift. Jeg vil gerne være sådan mere bevægelig. Så. Og den anden vej rundt. Lige om lidt skal vi nok holde mere stille. Lige nu må du gerne bevæge dig, hvor det passer. Godt. Så tager vi og udspænder oversiden her, så musklen den går fra albuen og sådan hen mod tommelfinger, den retning hen over toppen her. Så du tager hånden nedad, og så måske drejer den lidt. Jeg ved ikke, hvor jeg skal vise den her. Så jeg tager hånden, lader den falde nedad og drejer den videre, sådan så tomlen kommer længere nedad, og måske endda ind under armen. Jeg arbejder lidt sådan rundt, hvor jeg kan mærke, at nu kommer der et stræk. Og når jeg mærker strækket, så prøver jeg egentlig at slappe af alle de andre steder. Det kan du prøve at se, om du også kan. Så resten af kroppen prøver at slappe af. Det kan også være, at du skal hvile fingrene på dit lår og få lidt støtte af låret til at få den drejet videre. Vi holder den lige her et par sekunder endnu. Stræk nu og gerne sådan holdes i en 30 sekunder eller sådan deromkring. Og tilbage igen. Det må godt være sådan lidt øm omkring håndledene, men altså det skal ikke gøre sådan ondt, som i gigt-ondt, eller sådan, at man har gjort for meget. Tag den anden side også. Ned. Drejer, til man kan mærke noget. Måske få støtte af fingrene på låret. Så prøv at lade være med at hive så meget i fingrene, men kom tættere på der, hvor håndledet er. Og så hold trykket sådan, jeg må sige, her mit håndled. Så jeg holder sådan tæt på her og laver bøjningen tæt på leddet. Så jeg ikke hiver hernede, så der er så mange led, det skal henover. Men lige her. Og så er det, jeg prøver at trække vejret stille og roligt. Og så vil blive stille og roligt rundt. Lad det lige få bevæget sig. Du kan selv lige mærke, hvad der er rart for dine led. I hvilken måder det skal bevæge sig. Man forestiller lidt, du sådan smør ledene, når du bevæger dem rundt her. Uden ekstra modstand. Og det kan være, at der er nogle steder, du føler måske underarmen. Jeg kan lige nu mærke, at underarmen, den har vi ikke lige været igennem. Så lad os prøve at lave udspænding af den, så du tager her. Der får du vinklen på her, med fingrene, der mødes. Og så presser du håndfladerne nedad, så bunden kommer så langt ned som muligt. Så den vinkel, der er lige her, den bliver større. Nogle vil allerede få en udspænding, når de er her. Det er altså lidt forskelligt, hvor meget mobilitet man har i håndledene. Jeg skal helt herned, før jeg får den effekt, som jeg ønsker. Igen prøv at lade åndedrættet flyde frit og uhindret. Lad maven bevæge sig undervejs i din åndedræt. Når du nu er her, så går du lidt op fra den mest udstrakte stilling
Og så vipper du lige lidt frem og tilbage. Drejer simpelthen hele hænderne. Så bliver du i midten og vipper ned til den ene side og til den anden. Prøv at holde håndroden, altså bunden af din hånd, samlet så vidt du kan. Og albuerne nogenlunde det samme sted. Så vil du få lidt stræk af undersiden af dine arme. Formentlig. Godt. Og så laver du igen dine bevægelser, når du kommer ud af det. Rigtig fint. Måske kan du endda ryste dem lidt. Og føle, at noget af det sådan, nu kommer det vist lige på plads, det der lige var blevet hævet godt i. Ja. Så skal vi lige have armen ind over, og så trækker du den yderligere. Nu tager vi lige hele skulderpartiet her. Du holder den bare her lidt. Arbejder på at slappe af i resten af kroppen, så du ikke sådan spænder i nakken. Prøv lige at mærke, at du kan dreje hovedet fra side til side, uden at der er noget, der sådan spænder unødigt. Og så skal vi have den anden side også. Armen ind over, fat lige oven for albuen, og træk lidt videre. Så du mærker, at der kommer noget sådan stræk af overarmen, måske helt ud over dine skuldre. Og igen, vejrtrækningen. Og læg lige mærke til, at du kan rotere på dit hoved samtidig. Det kan være, at du kan mærke, at der er lidt spænding, hvis man drejer hen. Det kan jeg lige nu mærke med mig i hvert fald. At hen mod den skulder, der er på stræk, der trækker det lidt. Så der tror jeg lige, at jeg arbejder et øjeblik. Laver lige små bevægelser. Måske lidt rotationer, hvad jeg lige kan finde på. Og så kommer vi tilbage til midten. Og lige en skulderrulning. Vi skal arbejde lidt omkring skulderbladet nu, sådan omme bagved. Så skulderbladet er jo sådan en trekantsknogle, som er omme på din ryg. Og den er sådan, har en lang flade, som er ind mod midten. Hvis du forestiller de to flader her, de skal samles. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal vise det på den bedste måde. Måske med ryggen til. Du kan jo heldigvis stadigvæk høre mig. Så her der prøver jeg egentlig at samle skulderbladene, så der er så lidt afstand mellem de to skulderblade om på min ryg. Så du skal ikke have dine arme op og mærke, det er bare mig, der lige viser dig, hvor det er, du skal have dit fokus herop. Så du prøver at samle skulderbladene, mens de sådan er lidt nede. Og så giver du slip igen. Så samle skulderbladene. Du må gerne ud og rotere i hænderne, så tomlerne vender udad. Og kommer ind igen. Samle skulderbladene. Hvis du har lidt stramme brystmuskler, så vil de sikkert få lidt spænd på nu, når du bliver trukket bagover. Jeg holder den ikke helt så lang tid, fordi det kan være ret krævende, og det kan også være lidt for meget for de muskler, der går op i nakken og være der i for lang tid. Så jeg kommer bare lige ud, mærker, at jeg er der, får fat i muskulaturen omme bagpå, og så slipper jeg den igen. Samle skulderbladene, hold den et øjeblik. Det kan være, at du mærker, at det dirrer, og så tilbage igen. Forestil dig, at du ligesom tænder for muskulaturen deromme. Der. Og så slipper du den igen. Og tænder for den. Samler skulderbladene. Og slukker igen. Tænd og samle. Og vi har en gang tilbage. Godt. Og det er godt lige at få bevæget sig igennem, hvordan det lige føles godt for dig. Og runding og svej. Måske har du lige brug for lidt skråt. Kom ud
Få bevæget hele området igennem. Så skal vi have noget af det muskulatur, der sidder på forsiden. Så hvis du tager din hånd op på dit kraveben, og så forestiller dig alle de muskler, der ligesom sidder fra kravebenet og kommer op mod kæben og halsen, at det er dem, vi skal have spænding på. Så jeg holder her. Holder ligesom skulderen nede. Det kan være, jeg tror egentlig bare, jeg skal have armen nedad. Og så skråt op til siden, så der kommer et stræk og et spænding på halsmuskler. Prøv at arbejde lidt med, hvilken præcis retning du skal være i, hvor der er noget, der føles stramt på den forside. Og hold igen med din hånd nede. Når du finder noget, der er stramt, så i stedet for bare at holde det i lang tid, så prøv at lave en lille smule bevægelse lige der omkring. Så der hele tiden er lidt stræk på, eller du slipper lidt spændingen og strækker det igen. Små oscillerende bevægelser. Og nu holder du hovedet stille og prøv at gøre det samme ned omkring dine skuldre. Laver små bevægelser hernede. Måske armen lidt frem og tilbage. Og så kommer du stille og roligt tilbage igen. Og det kan være, at du lige skal føle, at du skal have skulderen op til øret. Og slap af igen. Så er det den anden side. Skulderen den sætter sig godt tilbage på plads. Hånd på dit kravben. Skråt op til siden med halsen, hagen. Mærk, at der kommer en spænding. Leg lidt med, hvor langt du skal ud. Og så lav små bevægelser derude. Du kan lege lidt med, hvor du kigger hen. Måske skal du kigge lidt nedad, samtidig med, at du er op til siden. Spændet kan jo både være lige ned, det kan også være helt op hen mod øret næsten. Og så finder du et sted, du gerne vil arbejde i. Holder hovedet stille, og så laver lidt bevægelser nede, eller måske trækker du omkring dit kraveben, bagud, nedad. Og laver små bevægelser af dine skuldre. Måske fører armen frem og tilbage. Og så slipper du gradvist spændingen og kommer tilbage i midten. Trækker lige dine skuldre op til kinden, ned igen. Tager den lige 3 gange. Op til kinden og ned igen. Og op til kinden. Og så fælles rundt. Så kunne vi jo lige prøve at lave den øvelse, vi startede med, hvor du skulle kigge der over skulderen med rolige skuldre. Så du roterer bagover og ser, hvor langt kan du kigge bagover. Kommer tilbage til midten og over til den anden. Måske kan du mærke, at der er kommet lidt mere fleksibilitet ude i enden, at det ikke er så hårdt et stop i din bevægelsesretning, men at der er lidt at give af, og du kan komme måske lidt videre. Fortsæt med at have åndedrættet på, så du ikke holder vejret. Rigtig fint. Vi skal lidt ned i midtregionen her, så vi skal have udspændt både lidt omkring bækkenets bevægelser og så i siden. Så vi starter med det aktive, hvor vi har fat i muskulaturen. Og det her det er sådan lidt en lille bevægelse. Hvis du er kørestolsbruger og ikke kan få fat i de nederste dele af dine mavemuskler, så prøver du at lave nogle af øvelserne. Så prøv at overføre det. Du gør det til omkring din nakke, din brystkasse, eller du laver dine åndedrætsøvelser, når vi laver dem her. Godt. Så bækkenet her, jeg tager den fra siden. Vi skal lave et svej og en runding. Så her, hvis du har færdighederne til det, så tager du fra brystet og op efter, at der ikke skal nogen bevægelse der. Så bevægelsen bliver neden for brystkassen, og det er et svej, og det er en runding. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg skal vise det. Måske med mine hænder her. Så en runding og et svej.
Og prøv at fortsætte at have dit åndedræt på. Udånding, når du krummer dig sammen og runder. Og indånding, når du ranker dig op. Så skal vi have til siden, hvor du løfter op, nærmest du letter trykket på den ene balle og løfter op efter, og kommer tilbage til midten. Løfter op, og kommer tilbage. Du skal ikke have dine arme der, hvor jeg er. Jeg gør det bare lige for, at du bedre kan se. Og så de sædeknuder, du sidder på, dem skal vi ligesom rundt om som en kegle. Så du kommer rundt, et svaj og en sidebøjning og så videre. Kommer bare nedefra denne gang i stedet for oppe. Bevægelsen må gerne trille videre op i overkroppen. Det behøver ikke være helt så holdt, at du slet ikke får bevægelse derop. Jeg vil egentlig hellere have, at det er så glidende og roligt som muligt. Man har det lidt med at hakke rundt i bevægelsen, så prøv at se, om du kan sådan, glide rundt i bevægelsen. Og så over til den anden side. Det er også et muskelkoordinationsarbejde, det her. For musklerne til at give slip på de rigtige tidspunkter og spænde op på de rigtige. Så det bliver glidende. Godt. Vi skal lige helt ned omkring din lænderyg, så du prøver ligesom at skyde lænden bagover og nede og trække halen ind mellem benene. Måske lige læne dig lidt yderligere fremover. Og så kom op igen. Det må du undskylde. Jeg håber ikke, det var for højt. Det var det nok. Men en runding. Og træk halen godt ind under. Og så kom tilbage. Godt. Så er det sidemuskulaturen fra ribbenskanten og ned efter, som vi skal have et stræk på. Så hvis du drejer dig til siden, så vil du kunne mærke, at der kommer et stræk. Nogle gange så er det måske op omkring din nakke, du først mærker det. Så vi skal gerne prøve at komme ned til det her område hernede. Så prøv at have dit fokus dernede. Så prøv at mærke, at du ligesom nærmest prøver at få ballen ned i underlaget her, så du holder ligesom igen, så den ikke letter med op, men den bliver nede. Og så kan det være, at det er albuen, der skal godt derop af, så du kan mærke, at der kommer et stræk. Så tager du albuen fremad og tilbage. Så fremad og tilbage. Mikrofonen skiller lidt her, men og prøv at mærke, når du måske er fremme, så kan du mærke, at der er noget omkring ryggen, der er rart at lige få udspændt. Så laver du små cirkler med din albue. Men prøv lige nu at føre med din albue tilbage og frem. Sådan en regnbuebevægelse op mod loftet og så ned igen. Og så mærker du, hvor henne i den bue er der noget, der sådan holder igen. Det kan være det her, så laver du små runde bevægelser her med din albue. Det kan være det herover, så laver du små runde bevægelser herover. Man arbejder lige lidt frem og tilbage. Regnbue, det kunne også være en vinduesvisker. Ja. Og så skal vi over til den anden side. Så du tager armen op og over. Nej, det starter vi ikke med. Vi starter med lige at mærke hele siden. Kommer lige til siden.
Sørg for, at hoften den bliver nede på den her side. Og så når du kan mærke, at du kan strække, og det strække må både være omkring dine ribben, men også hele vejen ned på siden af kroppen. Og så prøver du stille og roligt at lave bevægelsen med albuen, der fører frem, op i en bue og bagover. Og så prøv at mærke efter, hvor i den bue er der noget, der sådan klemmer eller forhindrer det. Og så bliv lige der et øjeblik og lav nogle små cirkler rundt med albuen. Lige en gang mere frem og tilbage og lige mærk, glider det nu lidt bedre i den cirkel eller halvcirkel. Og kan du få skulderen med tilbage. Og så kom tilbage til midten. Godt. Så det var en lille smule hårdt for nakken, fordi den skulle holde ude i en yderstilling, og du havde koncentration andre steder i din krop. Men nu havde vi lige siderne her. Så nu skal vi lige tage nakken en gang. Så her der trækker du, jeg tror jeg gør det lige forfra, så du drejer hovedet en lille smule til siden. Så trækker du hagen ind og ruller ned. Prøv at lade din vejrtrækning være rolig. Lad maven bevæge sig. Og så kan du godt mærke et stræk, tror jeg, om i dine nakkemuskler. Igen prøv at arbejde lidt rundt, til du finder det rigtige sted. Og kom tilbage til midten og over til den anden side. Hagen lidt ind og rulle ned. Måske lidt bevægelse af skulderen på modsatte side. Og en rolig vejrtrækning. Godt. Så fik vi lige rundet til siderne. Vi skal lige have den lige ned, så du trækker hagen ind og ruller ned. Og du kan lige sådan vippe lidt fra side til side og mærke, om der er et sted, der er mere behov end andet. Og så ruller du op igen. Den sidste øvelse, jeg lige vil, vi være noget til vejs ende. Vi har lige nogle minutter endnu. Men jeg vil gerne sørge for, at udåndingsluften er, eller mit fokus er på din udånding. Så jeg kan godt lide at bruge lyden TZ, sådan den lyd, så der er noget modstand mod udåndingen, egentlig, så den bliver lidt længere. Så nu tager du bare 2 gode indåndinger og udåndinger, og så laver vi TZ efter anden udånding, eller anden indånding. Så ind, ud. Og næste gang du har en udånding, så er det TZ. Så lang tid du kan. Så det behøver ikke at være alt for krampagtigt til sidst. Så måske kunne du længere, eller måske kunne du kortere, end jeg kunne. Men lad os lige gøre det en gang til. Så 2 indåndinger, og så på anden, efter anden, så er det TZ. Du er klar. Ind. Ud. Ind. Og ud. Rigtig godt. Vi er nået til vejs ende. Det sidste, vi lige laver, det er sådan en cirkelbevægelse af armene, så du kommer op her. Indånding og ud til siderne. Vi tager den 3 gange. Ind.
Og ud. Og vi tager den sidste gang. Godt. Tak fordi at du trænede med, og godt at du gjorde noget godt for dig selv. Jeg håber du har det lidt bedre og rarere i kroppen, og er klar på at møde resten af din dag. Vi ses en anden gang. Ha' det godt.